Hej, det er Frederik. Her er mit fyrværkeri 2013-2014. Og lad os starte for en anden af. Her har vi 4 pakker heksehyl, 50 i hver, købt i T. Hansen. 2 pakker Kraken Balls, også fra T. Hansen. Jeg elsker Kraken Balls. Har vi 2 store julesortimenter. Hvis I er nogen ligesom mig og ikke kan vente til det nytår, så fyrer jeg dem altid af inden det nytår. Så har vi Thundershots, 4 Thundershots i den her pakke. Og har vi nogle raketter her. Vi har en stor en her, som vi har en nem vægt på 71 gram. Så I kan se det. Og har vi også en stor polarcirkel, som jeg fik, som jeg også har fået her. Som der også har en nem vægt på 70 gram, så I kan se det. Det har lige prøvet det før. Håber det godt. Så har jeg også Mælkevejen her. Også fra T. Hansen. Og har jeg Himmelstrøget. Eller Himmelstrøg, også her fra T. Hansen. Starter med 3 små raketter. Og har vi 4 medium raketter. Og 5 store der. Har vi Galaksen her. Med de her raketter, som jeg elsker. De er virkelig gode. Har vi her Belgien, hvor der er 4 raketter i. Købte jeg på restsalg. Det gjorde jeg sammen med Belgien i T. Hansen. Så har jeg også Månen her med 4 af de her i. Hvor der er 4 af de sorte i. Og de er meget fede, hvis I spørger mig. Så har jeg et lille Dallas-batteri på 25 skud. Kun til en 50'er på restmarkedet. Det er meget fair. I kan se det her i forhold til min hånd. Der er det. Så, sådan her. Og den har, den har så en nem vægt på 200 gram. Fin batteri til en 50'er. Så har vi her, der har vi Ørmen, som også er et fin batteri. Det er et 16 skud, som der har en nem vægt på 289,5 gram. Det er også et dejligt batteri. Så har vi her Ørken, som der er på 25 skud. Et stort batteri i forhold til min hånd, for eksempel. Jeg skal lige hurtigt tage skud. Det er også et dejligt stort batteri i forhold her til min hånd. Der er lige stort på 25 skud. Og den har som sagt en nem vægt på 475 gram. Så har vi også en stor en herovre. Afgrunden, som der er på 30 skud. Det er også godt, at den har en nem vægt på 573 gram. 30 skud. Det er nogle gode batterier. Meget stort. Og man får meget for prisen T. Hansen. Jeg vil anbefale T. Hansen. De har det bedste junior fyrværkeri. Og jeg synes også det bedste fyrværkeri, hvis I spørger mig. Så har jeg også her et midnatssortiment, hvor der følger et lille batteri med. Thundershots. 2 Thundershots. 2 bomberør, en fontæne og nogle få raketter. Så har jeg også købt en affyringsrampe til raketterne. Det var alt for i dag. Håber I vil se min video og subscribe og like min kanal. Og jeg skal nok lægge en masse videoer ud, hvor jeg fyrer en masse af tingene af. Der kommer endda en i aften. Vi ses. Hej.